dit liv går helt i fisk, så tag fri en uge. Sig farvel til bord og disk og den lummerstue. Smid det over bord, vi starter på en frisk. Tag ud og fang lykken, tag med ud og fisk. Træk en gammel sweater på og lad bare skægge stå. Det er en god idé at starte på en frisk. Sæt manden på krogen og tag med ud og fisk.